Hej, jeg hedder Carsten, og jeg er en del af Team Westrand. I dag skal vi teste et bukkekald. Og hvad jeg ved, så er der 2 på markedet. Der er så et Bottle bukkekald, som man kan blæse i. Og så kan man få sådan en her, man kan trykke på. Jeg har så valgt at teste det, man kan blæse/puste i. Det har det har et lille eller kort stykke og et langt stykke. Det korte, det så giver det et højt bid, sådan her. Og det lange stykke giver sådan her. Når jeg er på jagt, så bruger jeg pivlyden, altså sådan her. Og den måde jeg gør på, det er selvfølgelig forskelligt fra måske fra teorien, eller hvordan man gør det på sit jagt. Jeg plejer at puste 3 gange, sådan her. Og så venter jeg cirka 5-10 minutter, inden jeg gør det igen. Fordi jeg har ladet mig fortælle, at man skal passe med at blæse dyrene væk. Og hvad jeg også har ladet mig fortælle, det er, at man gør det faktisk kun de sidste 14 dage af jagtsæsonen. Der bruger man bukkekaldet. Om det er sandt eller falsk, det skal være usagt. Det er kun, hvad jeg har ladet mig fortælle af andre erfarne jæger. Efterfulgt af det her, så vil jeg vise en videosekvens, hvor man ser, at jeg bruger noget på jagten. En aften er jeg oppe og kigge til min vildkamera, hvor jeg har min hund med. Der får vi faktisk en rå ind på cirka 15-20 meter ved at bruge det her kald her. Derefter vil jeg vise et YouTube video, hvor det andet kald bliver brugt, hvor man trykker simpelthen på den kald, hvor jeg også ser, at han nærmest får en buk ind på, ja, hvis den kunne, så den nærmest sprunget op i træet til ham. Så I ser lige videoen, så vender vi tilbage. Så er vi tilbage igen. Som sagt, pust cirka 3 gange, af min erfaring i hvert fald, sådan her. Så vent 5-10 minutter, og så kan man puste igen 3 gange. Så prøv den. Bottle. Knæk og bræk.